se køkkenet derude i baggrunden. Det er det oprindelige soveværelse. Og det er det oprindelige køkken. Der er lavet til et lille kammer med en arbejdsplads. Så har vi et pænt stort køkken med alt de hvidevarer, gaskomfur, smæk, og en opvaskemaskine integreret. Man kan se lyset dernede, fordi den fungerer. Og ovn og køle-fryseskab. Havnekig ned over lystbådehavnen. Her udentil. Havemøblerne er ikke kommet på plads endnu. Og et kig ned over gården. Og op på næste etage, der ser man så den store 24 kvadratmeter altan. Et lille vue ind i køkkenet. Og der er en båd, der sejler sandelig. Der er så en ligeløbende trappe op til næste sal. Og så er der lavet spisestue. Og de har et reolarrangement med masser af bøger. Og det er en lidt historisk dag i dag, hvor DSB er ved at afmontere Limfjordsbroen, der er jo blevet sejlet i stykker for noget tid siden. Så vi vil så bevæge os op ad trappen til næste etage. Kommer så op i et rum her. Der kan der skilles en stue fra, et værelse fra, ved at sætte en rumdelervæg op her langs med træmme gelændervæggen. Og heroppe er der selvfølgelig også udsigt over havnen og lystbåden. Der er der så en lille gang her med et skuffe der, med et skabsarrangement, hvor vaskemaskiner og tørretumbler er gemt væk. Står her. Og så har vi det store badeværelse på øverste plan.
med håndvask med granit. Man har et brusearrangement her. Når man står og tager bad, så er der kig ned i havnebassinet. Hvor inspirerende. Og der er sådan noget 2 glas døre, som kan trækkes ud, så man så kan lave en bruseniche indeni. Vi har håndtaget der. Og der skyder jeg døren til side. Så har vi hjørnet indrettet som en sofa-sædegruppe med fjernsyn og havnekig. Og så har vi den langsgående stue. Hvor de så har et flygel. Og man kan se, derhen er altanen. Nu har jeg skudt altandøren til side og træder ud på en 24 kvadratmeter stor altan. Vestvendt. Det er mod vest, og det der, det er mod syd. Det er lidt overskyet i dag, så det yder ikke fuld retfærdighed. Men en kanon. Og herover ser man så altanen dernede med udgang fra køkkenet, som jeg var ude på før. Og det er det lille værelse oven for trappen, som vi så før. Og henne i hjørnet, der har man så på samme måde en skydedør, der giver adgang til det sidste store soveværelse. Med skabe på hver side af sengen. Og vi tager lige et lille kig ned igennem stuen.